Hej med dig. I dag vil jeg fortælle om myter, om fordomme om spiseforstyrrelser. Altså nogle af de her fordomme, der kan være omkring, hvad det vil sige at lide af en spiseforstyrrelse, og hvem det er, der udvikler en spiseforstyrrelse. Der var her for et par dage siden, der mødte jeg en kvinde, der kom hos mig i klinikken, og hun sagde til mig, at Louise, det har virkelig sådan været udfordrende eller krævet mod af mig at tage kontakt til dig. Og jeg sådan skulle tage tilløb til at komme her i dag. Fordi det er ligesom, når jeg træder ind ad døren her, så er det rigtigt. Altså, så er det jo en spiseforstyrrelse, jeg lider af. Og jeg har svært ved at tænke på mig selv som sådan en, der lider af en spiseforstyrrelse. Jeg er jo ikke hverken meget, altså jeg er jo ikke meget ung, og jeg er heller ikke meget sådan underernæret. Så det sagde hun til mig, og jeg tænker, at hun her jo sætter ord på nogle udbredte myter og fordomme omkring, hvem det er, der udvikler spiseforstyrrelser, hvordan ser man ud, når man lider af en spiseforstyrrelse. At der er mange, der ser det her billede for sig, den her meget tynde og underernærede kvinde, når vi taler om spiseforstyrrelser. Og der er det jo altså vigtigt at sige, at det er de færreste med en spiseforstyrrelse, der ser sådan ud. Altså det er de færreste med en spiseforstyrrelse, man kan se det på, at de lider af en spiseforstyrrelse. Og kigger vi på tallene, så er halvdelen af dem, der lider af en spiseforstyrrelse, over 25 år. Så der er jo rigtig mange voksne med spiseforstyrrelser. Og skulle vi tegne sådan en generel profil af en spiseforstyrret person, jamen så ville det være en kvinde i 30'erne eller 40'erne med bulimi eller tvangsoverspisning. Og mange af de her mennesker, som jeg jo også møder i min klinik, er jo, kan vi sige, udad til i hvert fald velfungerende. Altså det er mennesker, der passer deres, nogle er i gang med deres studie, og mange har en karriere, de har familie, altså partner, børn, venner, bolig, så de er jo sådan, altså det bliver passet, og udad til ser de jo velfungerende ud, ikke? Men når man sådan skal være helt ærlig, så er det jo mennesker, der også på mange måder ikke har det særlig godt. Fordi at de har den her spiseforstyrrelse med sig sådan på sidelinjen, ofte i det skjulte. Og jeg oplever, at de her myter og fordomme, de er med til at gøre, at mange tøver med at opsøge den hjælp, de har brug for. Fordi de tænker, at jeg er jo ikke netop meget ung eller meget tynd, og på nogle måder har jeg det jo også meget godt. Så man ikke rigtig får forsøgt den hjælp, man har brug for. Så når jeg møder dem, der kommer hos mig i klinikken, så hører jeg altså ofte, at man har gået med det her problem, den her spiseforstyrrelse i 10, 20, 30 år, uden at få den hjælp, eller få kigget på, hvad handler det her egentlig om. Noget andet, som kvinden her, jeg mødte i klinikken, hun også sagde, det var, at hun havde været til lægen nogle år siden. Og den her læge havde sagt til hende, at det var ikke en spiseforstyrrelse, hun led af, fordi hun passer ikke rigtig ind i de her diagnosekriterier. Og så var kvinden taget hjem igen. Og som hun indrømmede over for mig, sådan lidt lettet også, fordi så var det jo ikke rigtig noget. Og så har hun fortsat med jo egentlig ikke rigtig haft det godt. Og altså indtil hun så har taget kontakt hos mig. Og det er jo den her bagside, jeg oplever, der er ved diagnosekriterierne. Det er, når man kigger på diagnosekriterierne, og man tænker, at jeg passer ikke rigtig ind, så der er nok ikke noget galt. Det er noget, jeg må klare selv. Det går jo måske over. Og det synes jeg jo er synd, når man så går med det her problem i mange år. Så hvis det er, at du oplever, at dine tanker, at din adfærd i forhold til mad, vægt og udseende, det fylder, og det styrer i dit liv, så det sådan begrænser din livsudfoldelse, at det slider på din livskvalitet, og det også skal være, at det slider på kroppen, så er det en spiseforstyrrelse, og så har du brug for at få gjort noget ved det. Altså det går ikke bare over af sig selv. Og ofte så har man altså brug for noget hjælp til at kunne slippe spiseforstyrrelsen igen.
Og det er ikke tilfredsstillende at have det sådan. Og det er muligt at få det på andre måder med mad. Så det er min opfordring til dig i dag. Så alt på nu. Pas rigtig godt på dig.